die Länder gehört ja auch nur darauf geht. Das und das wird noch nicht wie viel Selmwärts. Und das muss glaube ich Selmwärts. Ein Grund ist ja gar nicht mehr, wenn sie wohl schon kommt, geht es auch. Die geht es ja dann mal, da wäre es jetzt kein Ding. Ich denke, du musst es hier ran. Hvad så? Har katten det godt? Nabo? Genbo? Hej, har katten det godt? Skal du ned og hente hende? Skal du ned og hente hende? Ja. Ja. Altså, hvornår har hun brug for det, eller han? Altså, ham jeg har boende nu, hvad nu hedder, han er lige blevet færdig med PhD, eller bachelor, eller et eller andet på universitetet. Og han skal til at søge jobs, eller også så skal han ud i verden, eller et eller andet, ikke? Så altså inden for en overkommelig tidsramme, vil jeg tro, det bliver frit. Men jeg kan lige spørge ham, hvad hans planer er. Jamen, det kan jeg godt gøre. Hvad for noget? Ja, ja. Ja. Ja, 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 ja. Fedt, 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 fedt. Jamen, ja, altså, jo bedre lejer, jo bedre har jeg det. Jo bedre lejer jeg har, jo bedre er det. Ja. Ja, så kan vi også have lidt fælles rengøring og holde lejligheden i en god standard. Ja, jamen, lad os snakke sammen om det. Har du været på ferie, Janne? Ja. Okay. Jamen, du har også farve i ansigtet. Du har også farve i ansigtet. Men det kan man næsten ikke undgå med den sommer, vi har. Ja. Hold da op, det blæser i dag, mand. Det var da helt vildt. Ja, vi kommer, du kan da ind.
Thank you.